Hej, jeg hedder Johan. Jeg er ny botilbudsleder her i Social Rehabilitering i Allerød Kommune. Og det her, det er Lars, og jeg er daglig leder på vores ene botilbud, Solvinge. ja. Social Rehabilitering har i alt 3 botilbud og åbner snart det 4. Lige nu, der mangler vi den nye daglige leder her på Skovbro. Og det er faktisk der, du kommer til at sidde. Og der vil du være i team med Lars og mig. Og der kommer på et senere tidspunkt en ekstra ny daglig leder, men det er ude i fremtiden. Hvem er det, vi søger her? Hvem er man som person, Lars? Som person er man en med et meget stort engagement og god energi, livsglæde og lyst til virkelig at gøre en forskel for nogle super dejlige borgere. Som afslutningsreplik, så kunne vi sige, at vi er en institution med høj faglighed, men også med nogle meget dybe familiære værdier. Og med det sagt, så handler det meget omkring social kapital, hvor vi har særlig fokus på elementet psykologisk tryghed. Og det er både for Lars og mig og dig som leder, men også selvfølgelig for vores medarbejdere. Og det er ligesom det går op i større enhed. Så hvis det er dig, der skal med i teamet, skal med på et eventyr, skynd dig at ansøge. Vi snakkes.